How are you doing? How are you doing? How are you doing? It's time to do it. It's time to tell us how to cue it. We gonna pop what's in the bottle, gonna rock what's in the shuttle. All our love we. Hvis jeg skal se det står lige i en verden. Undskyld mig, men jeg er DM lige nu. Men det er fordi, at der var ingen træer på den her ø, da jeg startede. Der var intet jern og guld, eller undskyld. Der var intet jern og kul. Så det har jeg lige sat lidt. Måske det meget, men det er hen, hvor der kommer til at være en single let's play. Og ja, single. Måske er der nogen med over linjen, men det ved jeg ikke. Nå, men jeg skal videre. Vi ses. Hej.